at vi kan lave lidt dirigering i hver sin retning her. Så det bliver lige herfra. Vi tager den. Jeg tror, den er der. Så pas. Omkring. Tidligt nok, hun går. Kom. Wow, ja, hold fast. Vi er så ivrig. Vi er så ivrig. Det er jo godt. Ja, der er mange der, hva'?